Ja, det er mig. Ja, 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 ja. Lad nu være. Lad nu være. Bleeding i første hit. Fuck for griner. Jeg skal lige bandage. Nej, der kommer en til zombie. Lad mig tage en, jeg har en økse. Ja, ja, vi er henne ved industrial. Der blev skudt. Ja, der blev skudt med shotgun. Ja, ja. Jeg tager flanken, jeg løber venstre flanke. Lad være med at... Ja, ja, hvem er der skyder helt vildt? Ja, okay, jeg kaster en granate på. Du får sgu lige en lille granat, drengene. Jeg har lige kastet et par granater på dem. Ind i de her container. Ja. Så du granaten? Ja, jeg fik ham med granaten, mand. Ja. Ja, vi er alle sammen den måde. Ja, ja. Ja, ja, det er også. Okay. Det har han, og han har også compensator og PU scope. Og han har en blue press vest, der kun er damaged. Ja, jeg har zombie. Jamen, du løber lige ind imellem. Du tog ikke de sidste motion bullets. Hvorhen? Nej, ja. Grineren, jeg fik ham der med motion med granat. Jeg kaster 2 granater ind mellem de der søjler. Ej, no message. Ses til din M4. Det så har han da i det mindste stadig sin M4.